Det er løgn. Den gode ansøgning. Hvad pokker er det egentlig? Hvad tror I, at arbejdsgiverne de vægter højt, når I øh, sender en ansøgning til dem? Ja, hvad siger du, Morten? At man skal være ærlig. Ærlighed. Og derfor har jeg som et symbol lagt mig fladt ned. For det var mig, der lagde hånden på Lotte Ruds lår. Så har vi vist hørt nok om dig og Lotte, Morten. Lad os komme videre. Er der andre, der har noget at tilføje? Jamen, så vælger jeg altså bare en. Nå så. Uh, at man har... At man har respekt for hinandens grænser, Jytte. Hvis jeg kommer tæt på dig, Jytte, og jeg siger til dig, at du skal massere mine skuldre, for eksempel, og jeg så tager mine bukser af og begynder at nære ud over dig. Uh, det er selvfølgelig et uh, tænkt eksempel, Jytte. Du er selvfølgelig alt for grim til mig, men så skal jeg respektere dig og værdsætte dig, og jeg skal respektere dig som menneske, Jytte, og, og som kvinde. Så noget med respekt, når så. der er Hvad med dig, Frank? Du sidder derovre og smofniser. Øh... Uh, øhm... Uh, um, øhm... Uh, yeah. Jamen, at man for eksempel ikke må stikke hånden op under kjolen på kvinder, hvor man ikke har fået lov, for eksempel. Ikke stikke hånden op under kjolen. Jeg tror, den hører mere til selve jobsamtalen end jobansøgningen. Men det er rigtig, rigtig, rigtig godt set. Vi så din Så stopper vi, Christian. Nosser, er du sød lige at vente med at tvinge Morten til oral sex til timen? Det er løgn, jude, det der. Det er helt vildt. Det er falske anklager, du sender lige retning mod mig. Jeg presser ikke Morten til noget som helst. Det er helt vildt, det du siger. Eps, Nosser. Giv mig nummeret på din chef, Jytte, så jeg kan ringe til ham, så han kan, så han kan fyre dig. Nu skal du altså respektere, hvad jeg siger, Nossa. så. Jamen, Jeppe, du skal ikke sidde sammen med de grisemæklere vi har faktisk et pressemøde lige om fem minutter, så vi skal lige have et par nye underbukser på dig, ikke? Og kom op og stå, det skal gå lidt tæt, kom så, Jeppe. Jo, det betyder det så også, at vi må gå, eller hvad? Nej, det må I ikke. Hvorfor må vi ikke gå, når, når Jeppe må gå? Jamen, det er da fordi, at Jeppe, han er i job. Men jeg kan da godt se, at det er lidt mærkeligt, at han ikke har mistet sit arbejde, når I har. Men I skal blive her. Super, super. Hej, hej.